Altea Reinhardt, og jeg er målmand. Som målmand så er straffe noget, man skal træne, og jeg synes, at det er rigtig vigtigt at forberede sig og se noget video inden, så man ved, hvilken skud den skytter, man kommer til at stå over for, og godt kan lide at skyde. Samtidig så er det også vigtigt at se på armen, og måske også, at det er mere det psykologiske spil med enten at gå helt frem eller gå helt tilbage, for at de ikke ved, hvad man gør hver gang. Jeg har Emma og Simone til at hjælpe mig i dag med at vise straffe. Hvis vi skal starte med Emma, så er Emma sindssygt teknisk og virkelig god til også at få målmanden til at lave nogle statuer. Så jeg tror, at hvis jeg mødte hende, så vil jeg på det første oftest prøve at bevare min statur, så når hun lavede en skudfinde, ikke kom til at gå for meget ud af position. Samtidig så kan hun godt lide at lægge armen ned og så lægge den op, så jeg vil prøve at lade være med at falde for meget ned på armen. Der taber Emma armen, og normalt så vil man have tendens til at gå med ned. Så jeg prøver virkelig at bevare min position, og så tage hele kroppen med over, fordi hun lægger sin arm ud. Emma er også vildt god til at loppe, så jeg kunne godt finde på at gå tilbage helt på stregen. Så jeg mindsker den mulighed. Og det er noget, man også kan gøre for at lege lidt med skytten. Så hvis hun tror, jeg går frem, jeg kunne godt finde på faktisk at starte her. Og så lige inden dommeren fløjter, så kunne jeg godt finde på at løbe tilbage og stille mig, så hun ikke får muligheden for at forberede sig på det. Og så kan det jo godt være, at hun tænker, åh nej, hun gik tilbage eller et eller andet, sådan for at lege lidt med det. Ja, men nu er Sim jo også sindssygt god til straffe, og hun er sindssygt god til at bruge håndledet, ved jeg. Så der vil jeg virkelig tænke over, at når hun også lagde armen ud, at jeg ikke vil åbne for meget på den modsatte side, fordi hun er rigtig god til at lægge den modsat. Så jeg vil prøve at bevare og så gå den vej. På trods af, at man normalt vil gå på armen, så vil jeg vide på Sim, fordi jeg havde forberedt mig på hende, at hun godt kan lide at lægge den modsat. Og der ser man jo, hvordan Simone gerne vil lege med bolden. Ej, så kom den. En af de råd, jeg ville give videre, var, at man skal turde lege lidt med det. Turde gå frem, turde gå tilbage, turde lave en position og så ændre i positionen. Det her med at træne det og turde lave fejl i det, det tror jeg er sindssygt vigtigt. Så ja, træn og gerne efter faktisk lidt efter hver træning tage 5 skud, så skal man nok komme langt med det.